var Fru Hørup designet her, og der ændrer man navnet til Kongelyset, og det er fordi den første lampe fra den første produktion, det gives til Kong Christian der på datteren Christian. Denne her model er så af nyere dato også lidt atypisk, fordi det er en standardlampe. Langt de fleste af de her lamper, kongelyslamper, vi ser, det er bordlamper.